Jeg hedder Christian Strugman Irkens, og jeg er kommunikationschef på det, der hedder Museum Sydøst Danmark, som ligger Sydsjælland, som er museerne i Køge, Marienborg, Stege og Næstved. Vi prøver at tage de her traditionelle lokalhistoriske museer, som man har set overalt med Potteskov og Madame Blå og lidt om besættelsen og stenøkser osv., og så gør det til oplevelsesfyrtårn. Vi ser ikke nødvendigvis andre museer som konkurrenter. Vi ser oplevelsescentre, attraktioner, biografer, teaterforestillinger som vores konkurrenter. Det er dem, vi skal ind og nappe kunder fra. En meget stor rolle. Altså, det digitale medier er blevet lidt vores storme i virkeligheden. Ikke for det digitale skyld, men fordi vi kan en masse ting, som man ikke kunne før. Altså, det bedste i verden, det er jo at have en helt personlig guide til et menneske, som kan fortælle noget. Det er jo rigtig godt, men det kan man jo ikke altid, og det kan ikke altid servicere så mange mennesker. Så derfor har vi valgt meget konsekvent at lade iPad-guides være det, som publikum har rundt, når man kommer på vores museer. Det vil sige, at vi har afskaffet fuldstændig den traditionelle museumsplanche. I stedet for at stå og læse en halv roman på væggen ved siden af de gamle ting, så har du fået en iPad på her med et par høretelefoner, hvor du så har at du har nogle historier, du kan høre fuldstændig, som kommer som audio, og der ligger soundtrack ind under, så du har en stemningsskabende ting. Der ligger en masse former for ekstra materiale, så i stedet for bare at stå og kigge på det her gamle ting, så kører der også animationer, videoer og alle mulige tegninger osv. på iPad'en, så du, altså de fleste har jo ikke en anelse om, hvad der ligger inde i de her monster, selvom det bliver dem forklaret. Så derfor prøver vi at fokus meget på funktioner, og vi vil også altid gerne have vores historiske genstande til at fortælle en historie, som er større end dem selv. Det skal simpelthen være narrativ. Det går ikke, at vi bare siger, at her er en gammel stenøkse. Den stenøkse skal fortælle noget om jeres sten eller hvad det måtte være. Altså jeg vil sige, den her klassiske museumsteori siger jo, at museumsoplevelse er en social oplevelse, hvor du har kæresten i hånden og en kop kaffe, og så går man og hyggesnakker lidt om kunst og hvor klog man nu er og sådan noget. Det er helt klart, at vi ændrer. Altså det er en anden præmis at være på vores museer. Det er meget. Altså du har en høretelefon på, men når det er sagt, så oplever vi også, at folk er enormt gode til at sige, hey, prøv at se, hvad jeg lige har set, eller prøv at starte den historie, eller vi ser også meget sådan en generationsmaskine, at børn hjælper voksne med at få en iPad til at fungere, eller hvis de har fået skruet ned for lyden, og sådan, du bare gør sådan, og meget hurtigere til at opfatte det, så faktisk nogle gange bliver børnene eksperter på museum, og har en succesoplevelse ud af at hjælpe deres forældre. Men vi ser det også så meget adskilt, altså eksempelvis i Vordingborg, der er oplevelsen jo både et udstillingshus indenfor, og så er det en kæmpestor borgring udenfor, hvor iPad'en egentlig fungerer på forskellige vis, hvor den indenfor egentlig fungerer som sådan en klassisk audio guide, der er vildt avanceret, og udenfor fungerer det meget som en slags skattejagt. Du skal rundt og finde en masse ting. Og der er sådan en nærmest indenfor der nærmest den der sådan sakral kirkestemning. Det er sådan helt tyst og stille, og udenfor der er fuld knald på, at folk løber rundt og sådan noget. Så det er egentlig for lavet sådan to oplevelser i det, og det er ikke noget, vi havde sådan haft til hensigt at gøre. Det er bare sådan, folk gør med det. Ja, det var jo virkelig, virkelig nervepirrende for os, da vi åbnede den første dag, og vi havde Borgcenteret i Vordingborg, hvor den første var store fyrtårn, der ligger de her 150 iPad-guides, og der kom alle mulige ind. Vi havde været så heldige, at en af de lokale aviser havde sagt, skal vi ikke lige komme op og anmelde det her? De havde selvfølgelig lavet en masse benspænd for os, og de havde taget de mest kropumulige gamle fra ældresagen og slæbt dem med op, og vi stod bare og tænkte, nej. Men de synes det var fedt, og det vi har oplevet, det er, at vi har fra børn fra 4 år og op til 90, altså voksne på 90, som simpelthen har fornøjelse af det her. Vi har selvfølgelig folk, der ikke synes, det er fedt, men vores museumsværter siger, at det er 2-3%, 4%, som ikke synes, det er en ordentlig måde at gøre det på. Vi har de der 90-årige damer, som kommer og siger, at de har aldrig haft en iPad i hånden før, de har aldrig nogensinde haft en computer, sådan vil de gerne have, fordi det var, altså virkelig, når du er synshemmet og alt muligt og ældre, så er den der måde meget intuitive tilgang, hvor du nærmest tegner tingene på skærmen. Det er faktisk velfungerende, det er bare det der med, at det er noget med teknik, de er bange for. Ikke? Men vores publikum har faktisk taget rigtig godt imod det. Altså en ting er det digitale, men det er jo virkelig på mange måder dumt, og der er jo rigtig mange af de her
problemer. Et, det her med, at den bedste oplevelse alt andet lige altid er at stå med et andet menneske. Det her med, at du bliver isoleret med en iPad. Altså, der skal være meget mere interaktion i form af, at man kan spille sammen eksempelvis. Og der er sådan en nøgleord, som jeg ser, det er gamification, som er sådan altafgørende, og det kan sagtens være analogt. Men det her med, at du er på en mission på et museum, at du er det, der får dig fra den ene til den anden, til den tredje, til den fjerde ting, det der trigger, at du skal have lyst til at se noget, der tror jeg, man skal ud meget mere i at kunne gamification. Og vi kan lave det, vi laver det hver eneste gang, vi har efterårsferie, så laver vi sådan en lille skattejagt og sender hundredvis af børn ud på det, og det er bare et stykke papir, hvor vi har skriblet ned, at det virker. Men hvis du kunne gøre det på iPad'en, eksempelvis, nu har vi den her bog, at vi måske om 2 år kan sige, jamen, fjenden kommer fra Sydmuren. Alle jer, der er lukket på spil, nu skynd jer ned og beskyd fjenden, og så løber der sådan 30-40 mennesker ned og står med iPad og kæmper mod nogle fjender, der kommer ind. Eller bare et eller andet i den form der. Det behøver sikkert gamification som et shoot-em-up-spil, men bare det her med at få folk motiveret til at rykke fra det ene til det andet moment i udstillingen, og på den måde få folk, give dem lyst til at søge ny viden. Det tror jeg er fremtiden inden for museerne.